Godmorgen og velkommen til dagens video. Jeg håber, du er frisk på at gøre den her dag til endnu en fantastisk dag her i livet. Jeg er lige startet ud hernede i smukke Østerådalen, som så mange gange før. Nu regnede det i går, så der kom jeg kun ud på en meget lille løbetur. Så i dag tænkte jeg, hvorfor ikke prøve at se, hvor Østerådalens andre stier kan føre mig hen. Så lige nu er jeg faktisk ude på en lille offroad ekspedition. Jeg aner faktisk ikke helt, hvor jeg ender hen, men det finder vi ud af. Skulle det blive til lidt flere kilometer, end jeg havde tænkt mig at løbe, så i dag er også en god dag, for benene de føles gode i dag. Så nu må vi se. Enten så finder jeg et lille loop, så jeg kan komme tilbage i sløjfen og finde hjem over igen. Eller så kan man jo altid gå samme vej tilbage, ligesom Hans og Grete gjorde i eventyret. Jeg har så bare ikke nogle brødkrummer at følge. Men til gengæld så har jeg en iPhone med GPS. Så man ikke det går. Nu vil jeg løbe resten af turen færdig. Mens jeg gør det, så vil jeg sætte stor pris på, at du giver videoen et like. Og jeg håber også, du vil abonnere på kanalen, så du kan se frem til masser af tips, tricks og strategier til at gøre livet bedre på alle tænkelige måder. Lad os så komme afsted. Som du kan se, så er jeg tilbage ved den smukke sø hernede i Østerådalen med svanerne og ænderne bag mig. Så det lykkedes mig rent faktisk at komme tilbage på sporet, det spor, som jeg plejer at løbe i. Hvis du vil have succes med dine forandringer og forbedringer her i livet, og de mål, du sætter dig, så handler det om at træne evnen til at komme tilbage på sporet. Og det er lige netop det, dagens video den skal handle om. Inden vi afslutter løbeturen helt, der handler vi lige en smut i Lidl. Det var en tung omgang. Når man sådan skal handle ind, så kan det hurtigt løbe op i en del kilo. Og når man så er ude på en løbetur, kan man godt nogle gange blive overrasket. Nu er vi hjemme. Så fik jeg pakket alle varerne ud, og lige om lidt, der bliver til at lave noget morgenmad. Inden vi går dertil, så har jeg lige to tips, jeg lige vil dele med dig i forbindelse med indkøb. Det første tip går ud på, hvordan du kan få billigere kødudskæring eller billigere varer generelt. Det er at jagte datovarer. For eksempel sådan en lækker kødudskæring, som den her ribeye her. Den har jeg sparet 30% på i dag, og har fået den til en ganske fornuftig pris. Yep! Hak den ud i bøffer, portionsanretten til dig og din partner, så kan I tage dem frem en dag, hvor I skal forkæles lige lidt ekstra. Tip nummer 2 omhandler, når du køber friske grøntsager. Friske grøntsager, som har en eller anden form for emballage på. Det du kan være vågen på der, og tip nummer 2, det er det lotnummer, der står der på. Nogle gange står det angivet som et L, bindestreg og så et tal. Andre gange LOT og så et tal. Uanset hvad, så kan du se det som grøntsagernes serienummer. Og des højere serienummer, des friskere grøntsager. Lad mig lige prøve at vise dig det på den friske spinat, jeg har købt i dag. Her bagpå, der står lotnummeret angivet som L-171. Og som du kan se i klippet her, så stod jeg faktisk derovre og kunne godt se, der var en pakke spinat, der var lidt gul i det, og bladene var ikke særlig flotte. Og da jeg så vendte den om og så på lotnummeret, så kunne jeg også se, der stod L-169. Og jeg valgte den friske af dem, så må de afskrive den anden, eller sælge det til en kunde, som ikke er klar over, at lotnummeret angiver, hvor frisk grøntsagerne er. Men nu ved du det. Tag tippet, skriv det bag i øret, så får du friske grøntsager. Så står morgenmaden på en omgang havregrød med bær- og flødeproteinpulver og et snittet æble. Og så en lille smule havrefraspuffer på toppen. Havregrøden den laver jeg af ca. 40-50 gram havregryn. Jeg tager gerne lidt mindre havregryn, når jeg forsøger at skære kalorier ned. Gerne lidt mindre havregryn, og så bruger jeg æblet, som jeg snitter fint, til simpelthen at få volumen op i måltidet. På den måde, der virker måltidet meget større, og det virker også mere mættende. Til gengæld, så får jeg en brøkdel af kalorierne, og jeg får næsten dobbelt så stor mængde i min skål. Hvis du ligesom jeg sætter stor pris på at få en vis volumen som et måltid om morgenen, eller generelt i dine måltider, så frugt og grønt er jo et meget, meget kaloriefattigt alternativ til så meget andet. Da jeg skulle til at finde havregrynen frem til den morgenmad, jeg skal til at lave, så fandt jeg lige den her maxi-pose kokostern. Søde og delikate.
Måske du kender den. Måske du rent faktisk er en af dem, der snakker i den. Det du skal vide, det er, at godt nok er der en smule kostfiber heri, men i forhold til den sidste video, jeg lavede med tre sunde kaloriefælder, hvis ikke du har set den, så tag lige og find den inde på min playlist inde på YouTube-kanalen her. Men det der er ved det, det er, at de her kokostern, det er stort set sukkerknaller. De er enormt energitætte, og som du kan se her bagpå, indeholder de 446 kalorier og en masse sukker. Så hvis du har tendens at få vane at snakke i de her kokostern, og du måske ikke rigtig synes, du får resultater på vægten, eller måske endda får de resultater, du ikke ønsker på vægten, altså en vægtøgning, så er det altså måske mange begge små af sådan nogle små snackingvaner her. For de her, de går hurtigt. Og jeg vil kunne spise en hel pose de her. De smager simpelthen så godt. Så hvis du har en sød tand for kokostern, og har svært ved at holde dig fra dem, så er det formentlig ikke særlig smart at have dem i skabet. De er godt nok gode. Nu vil jeg holde mig til de her tre her. Og så forsøge tilværelsen med dem en gang imellem. Ligesom alt muligt andet sødt, der er intet forbudt. Det handler om mængde og kontekst. Det du skal kigge på, det er om du er glad, tilfreds, om din vægt og dit liv og din krop er som du ønsker. Hvis ikke den er det, så arbejde i den rigtige retning. Vælg bedre, træf bedre valg. Og jeg kom lige til at tænke på de her kokostern, fordi nogle gange, så er det det jeg hører fra mine klienter, så er det altså sådan nogle småsnacks som kokosternene her, der kan gå ind og tælle hurtigt op på kaloriebalancen i løbet af dagen. Og gør du det for vane, måske hver dag eller meget, meget ofte, så kan det rent faktisk være kokostern, tørret frugt, mørk chokolade, nødder, som der saboterer dine mål, ønsker og drømme i forhold til at få den krop og det liv, du drømmer om. For demonstrationens skyld, så tager jeg lige vægten frem her. Typisk så kan jeg godt tage det på slump. Så nulstiller jeg vægten med skålen på, som jeg har vist før. Og når vægten står på 0, så hælder jeg havregryn i. Så vil jeg lige vise dig, hvor lidt 40 gram havregryn det er der. Som du kan se, så er det bare lige i bunden af den her skål her. Det jeg så gerne vil vise dig med det her og illustrere med det her eksempel med æblet og så videre, det er, når jeg er færdig med den her grød her, så prøv lige at se, hvor meget det kommer til at fylde alt i alt. Frem for at tage dobbelt så mange havregryn, så brug et æble til at røre ned i havregrøden, så jeg får volumen op. Så er der fyldt vand i, så får du lige en minut i mikroovnen, og så tager vi og snitter et æble imens. Som du kan se, så fylder æblerne en hel masse. Og her er altså omkring 40 kalorier i det her æble her. Så det vil sige, at den her volumen her, blandet sammen med havregrøden, det gør vi lige om lidt. Så vil du kunne se lige præcis, hvad jeg mener. Den varmede havregrød, der skal lige lidt mere vand i. Og så rører vi vandet ned i grøden. Det er som alt muligt andet lige med at finde balancen, hvor meget vand der skal i. I bund og grund så handler det om at lave det perfekt én gang, og så bruge samme fremgangsmåde fremadrettet. Der er jeg ikke lige kommet til endnu med min havregrød, så jeg tager stadigvæk lidt på slump. Det kender du nok godt. Tag et scoop af bær- og flødeproteinpulver. 31 gram protein i havregrød og proteinpulver tilsammen. Så det er altså en ganske fornuftig proteinmængde i en omgang morgenmad. Og igen, hvis ikke du styrketræner og har et aktivitetsniveau, som jeg har, så er havregrøden sådan set fin nok i sig selv. Det du så bare skal vide, det er, at den jo i hvert fald ikke smager af bær og fløde eller saltet karamel eller noget som helst andet. Og spørgsmålet er så, om du godt kan lide havregrøden som den er, eller om du tilfører ekstra kalorier i form af sukker osv. Sukker og meget mysli, og jeg skal komme efter dig.
Så topper jeg til sidst grøden af med en lille smule havrefras eller mysli, det har jeg brugt før. Og jeg forsøger at holde mængden under 100 kalorier. Her der har vi havrefras, der svarer cirka til 50-60 kalorier. Der er ikke særlig mange, og det gode ved havrefras, det er, at de har en rimelig volumen igen. Og vejer ikke rigtig noget. Og det giver mig det der crisp der, som jeg også hunger efter og synes, jeg har behov for. Men det er altså min morgenmad i dag. Og en af de morgenmadstyper, som jeg tyrer til, når det enten skal være noget yoghurt eller noget grød eller noget i den stil. Så alt i alt, så havner vi på ca. 350 kalorier. Det er ikke så tosset. Og så mætter den typisk mig i 4-5 timer. Og det er ganske fornuftigt. I dag har jeg udskudt min morgenmad. Klokken den er faktisk 10 lige nu. Og det er også derfor, jeg er skrubsulten, og jeg snart skal nyde den her så stille og roligt, som det overhovedet er muligt. Men jeg har skubbet morgenmaden i dag. Vi får gæster på besøg. Og hvis jeg kan få min mad til at strække længere, simpelthen ved at skubbe min morgenmad til lidt senere på dagen, nu i dag klokken 10, så kan jeg også skubbe min frokost til lidt senere på dagen. Og på den måde, der er det også en nøgle og et godt pro-tip til at mindske kalorierne i måltiderne hen over dagen. Så hvis du skal noget om aftenen, så forsøg at holde kalorierne nede, og det kan enten gøres ved simpelthen at udskyde morgenmaden i nogle timer, og det kan selvfølgelig også gøres i forhold til din måltidssammensætning. Så det er jo lige pro-tip der, og det er det, jeg prøver på i dag. Nu er det som sagt første gang, jeg smager den her bær- og fløde-proteinpulver i min havregrød. Og jeg må sige, i samspil med æblestykkerne, så smager det altså helt fantastisk. Noget mere sød og bæragtig smag end saltet karamelsmagen, som er i en anden boldgade, men også smager helt fantastisk. Men jeg synes, æblerne de komplementerer smagen helt fantastisk her med bær- og fløde-proteinpulver. Inden vi dykker ned i pointen med dagens video, netop det her med at få trænet evnen til at komme tilbage på sporet, når vi falder i, når vi tager en afstikker, eller når livet giver os modstand, og omstændighederne de ikke er optimale, så tager vi lige af vakuumpakker dyret, vi skal have til aften. Når du anvender sous vide tilberedning, f.eks. af en udskæring som oksemørbrand, vi skal have i dag, så foregår det ved, at du vakuumpakker udskæringen, i det her tilfælde en oksemørbrand, i en pose, så den er helt lukket tæt omkring oksemørbranden. Herefter så lægger du den ned i en sous vide, som er fastsat på en fast temperatur, i det her tilfælde 54 grader, hen over 4 timer. Forskellige udskæringer har forskellige angivelser af, hvor mange timer de skal ligge i den her sous vide, og på hvilket antal grader for at være veltilberedt. Hvis ikke du kender sous vide tilberedning, så er det helt specielle og det unikke ved tilberedningsmetoden, at du får en udskæring, et stykke kød, som har samme farve hele vejen igennem. Når kødet er tilberedt eksempelvis ved 54 grader i 4 timer, som den her oksemørbrad skal have, så har du altså en oksemørbrad, som er rosa fra yderst til inderst. Det jeg så ofte gør, det er lige at afslutte den med en pandestegning i noget brunet smør, så man får den her stegeskorpe. På den måde der får du et super mørt, saftigt og ikke mindst flot stykke kød, du kan servere for dine gæster. Så nu vakuumpakker vi den, og så skal jeg nok lige give dig et glimt af, hvordan resultatet bliver. Så fik vi vakuumpakket den her lækre oksemørbrad her. Nu ryger den i køleskabet, og så ryger den ned i sous-viden 4 timer inden spisetid, hvorefter jeg tager den op inden spisetid, lige at smørstege den, og så skærer den ellers i passende stykker og serverer den til resten af måltidet. Du får lige endnu et pro-tip med på vejen, når vi nu er ved at snakke om møre, kødudskæringer, lækre tilberedningsmetoder og velsmag, der vil noget. Hvis du marinerer dit kød 24 timer før du skal bruge det, så har smagen og krydderierne og alt hvad du nu end finder på at forkæle din kødudskæring med, virkelig mulighed for at trænge længere ind i kødet. Og på den måde, der ender du altså med et meget mere velsmagende resultat. Godt. Lad os dykke ned i point med dagens video. Netop det her med at få trænet evnen til at komme tilbage på sporet, når vi tager en afstikker, eller vi falder i, eller livet giver os modstand. Jeg har i flere af mine andre videoer, hvor jeg har snakket omkring det her med at forbedre vaner inden for mad, motion, tanker, livsstil osv. Uanset hvilken vane vi gerne vil forbedre og forandre, så handler det om at være konsistent over lang tid for at opnå effekten og resultaterne.
Når det så er sagt, så er det også vigtigt at have fokus på, at vi alle sammen bare er mennesker. Det vil også sige, at perfektion er ikke en mulighed. Og mange gange, så er det den her perfektionistiske tankegang til det, vi gør, som ofte spænder ben for os. Det vil sige, hvis vi forventer, at vi skal være 100% konsistente, så er det formentlig ikke utænkeligt, at livet det vil på en eller anden måde vil give os modstand. Det kan være, at vi bliver ramt af sygdom, som forhindrer os i at efterleve den her vane og være konsistent. Det kan være, at vores arbejde kræver mere tid. Det kan være, at vores familie kræver mere tid af os. Det kan være, at der er andre forskellige personlige anliggender, som kræver vores tid, der gør, at vi ikke kan være 100% konsistente. Her er det så meget, meget vigtigt at holde nu fast, det er dagens pointe, at du træner evnen til at komme tilbage på sporet. Når du kommer til at falde i desserten, junkfooden eller slikken lige lidt for meget, end hvad der var planen, jamen det du så har evnen til at komme tilbage på sporet ret hurtigt og tage og følge op med nogle sunde måltider og få korrigeret. På den måde, der vil du tænke på dig selv som en person, der har evnen og styrken til at komme tilbage på sporet, også når livet giver dig modstand. Man kan fristes til at sige, at noget af det aller vigtigste, det er, at du får trænet vanen i at komme tilbage på sporet, i at holde en plan og være konsistent. Så det vil sige, forvent, at du falder i, tager en afstikker, eller ikke helt holder planen. Og årsagen, det kan være mange forskellige ting, men pointen er, at når du falder i, kom tilbage på sporet. Evnen til lige at bounce back til planen og holde gameplanen derfra, det er noget af det aller vigtigste, når du går i gang med at skabe forbedringer og forandringer i dit liv. Sørg for at være god til at komme tilbage. Slip alt det her negativitet, som desværre ofte starter en ond spiral. Når du nu falder i, så er du ikke god nok. Du duer ikke til noget. Det skal være perfekt. Du kan lige så godt lade være, at du klarer ingenting. Det er den femte slankekur, der heller ikke virker, osv. Træningsprogrammet kan du heller ikke holde. Du duer ikke til noget. Den her negative spiral, den afføder bare slet ikke de resultater, som du er ude efter. Det vil jeg garantere dig. Derimod, så skal du ret ryggen og fokusere på at få trænet evnen i at komme tilbage på sporet. Det vil være meget, meget mere værd, og det vil give dig succes på længere sigt. Des mere konsistent du kan være, des bedre. Men når du ikke er konsistent, så er det evnen til at komme tilbage på sporet, der er ultimativt vigtigst. Vi vil på et tidspunkt alle sammen falde i. Ja, der er nogen, der er ekstremt konsistente og utrolig vedholdende og disciplinerede. De vil have evnen til at være konsistent over rigtig lang tid. Og så er der nogen, der er noget mindre konsistente og falder i noget oftere. Men uanset hvilken gruppe du er en del af, så handler det ultimativt set om, at du har evnen til at komme tilbage på sporet. Så selvom det vil afvige, hvor lang tid der vil gå, før du når dit mål, ønsker og drømme, i forhold til om du er i den disciplinerede gruppe eller den mindre disciplinerede gruppe, så vil du på et tidspunkt nå dine mål, ønsker og drømme, hvis bare du har evnen til at komme tilbage på sporet og få korrigeret for de her små sidespring, som du kommer til at tage fra din oprindelige gameplan. Så pointen med dagens video, den er simpelthen, at du får trænet dig selv i at få det mindset, at frem for at være negativ og destruktiv over for dig selv, sige du ikke duer til noget, og at du ikke kan holde en plan, og det er endnu en fiasko, så brug energien meget, meget bedre og fokusere på, hvordan du hurtigst muligt kommer tilbage på sporet, kommer tilbage til gameplanen, kommer tilbage til de vaner, som du rent faktisk ved vil give dig den effekt og de resultater, du er ude efter på sigt. Så når du kommer til at spise dårligt, så find ud af, hvordan du hurtigst muligt kan komme tilbage på sporet. Når du kommer til at springe over den træning, du har planlagt, så find ud af, hvordan du hurtigst muligt kan få trænet. Og husk i øvrigt i den forbindelse, at lidt er bedre end ingenting. Så selvom det ikke er det helt perfekte måltid, så er det trods alt bedre, at du skovler en masse grøntsager op ved siden af en frityrestegt kylling fra grillbaren, end at du spiser pomfritter til. Og når du ikke har energi, overskud eller lyst til at tage ned og træne, som du måske har planlagt, jamen så er en gåtur i nabolaget meget bedre, end at blive liggende i sofaen og se Netflix. Og det er ultimativt set den her evne sammen med konsistens, når du skaber forandringer og forbedringer i dit liv, der afgør, om du får succes på den lange bane,
eller om du graver hullet, du står i, dybere. Det er jo pointen med dagens video. Jeg håber virkelig, du vil tage det her råd til dig, og så tro på dig selv, og så tage action. Få skabt de forandringer og forbedringer, du ønsker i dit liv. Få virkelighedsgjort nogle af de mål, ønsker og drømme, du går med, frem for at sidde fast. Det kan nemlig ret hurtigt blive en vane at sidde fast i den onde spiral. Det første skridt, det afhænger som minimum af dig, og det er, at du rækker ud efter den hjælp, du har brug for, enten hos nogle venner, familie, hvis du mener, at de kan hjælpe dig, eller hos nogle professionelle, som rent faktisk har nogle værktøjer og nogle evner til at hjælpe dig rigtig godt på vej. Hvad end du vælger, så ligger det første skridt altid hos dig, og det er at tage ansvar for, at du ønsker at forandre og forbedre dit liv. Man kan snakke om, at der findes gode vaner, og der findes dårlige vaner. Og måske, hvis ikke du er helt tilfreds med der, hvor dit liv er i dag, at du har siddet fast lidt for længe i lidt for dårlige vaner. Tag at bryde ud af det. Tag at tage ansvaret for at tage det første skridt. Skab kroppen og livet, du drømmer om. Jeg håber, du vil give videoen et like og abonnere på kanalen, så får du mange flere tips, tricks og strategier til, hvordan du kan gøre livet bedre, hvordan du kan få mere glæde, velvære og balance i livet, og hvordan du kan skabe kroppen og livet, du drømmer om. Tusind tak, fordi du kiggede med. Kan du have en fantastisk dag.